Leo Sørensen, en glædelig julegave til Pirates fans. Du har forlænget din kontrakt med Aalborg Pirates i et år. Hvorfor? Jeg har det super godt. Mig og Carsten har det super godt i Aalborg for det første. Vi er forelsket at sætte i byen, som jeg har sagt før. Og også bare ishockeymæssigt, så føles det bare rigtigt. Altså, vi har et slagkraftigt hold, som kan være der med her. Sidste to år har vi lagt det op i toppen nu, ikke? Og det vil jeg også gerne være en del af. Og projektet der omkring Aalborg Pirates, synes jeg, der er helt spændende. Og selvfølgelig så river det også, at drengene i omklædningsrummet, ikke? Altså, det er nogle gode kammerater, vi har fået derinde. Og så både ishockeymæssigt og personlighedsmæssigt, så synes jeg egentlig bare, at det var det rette at blive i Aalborg. Og det føles bare rigtigt, så derfor bliver jeg et år mere. Så de skifte fra svensk hockey og til Aalborg Pirates, det har du ikke fortrudt? Overhovedet ikke. Det er noget af det bedste, jeg har gjort i min karriere indtil videre. I hvert fald har fået lov til at få en masse kampe. Nu er jeg jo heller ikke ved at være en af de unge drenge, men ved at få lidt erfaring, og det synes jeg også, jeg får. Det har givet mig i mit spil, og jeg er mere consistent. Altså, jeg holder niveau i flere kampe i streg, og får lov til at få de der 40 kampe på en sæson, det er ikke noget bedre for mig at få sådan en masse kampe og bare få en masse erfaring nu. Geo, prøv lige at sætte ord på. Du kommer jo til Aalborg Pirates som ny, kan man sige. Hvad er det for en organisation, du kommer til? Hvad er det for en by, du kommer til? Hvad skal jeg klare? En åben byorganisation. Altså, man bliver taget med åben arme. De kan lide dig, som du er. Altså, der er mange folkeligheder i omklædningsrummet, synes jeg. Altså, det er helt dejligt med mange forskellige personligheder, men det er der ikke noget galt i, at vi har det godt sammen, og vi hygger os helt vildt, og også for trænerne får vi en vis frihed til at gøre, hvad vi har lyst til, bare så længe vi vinder, ikke? Og det gør det også bare, at det gør det sjovere at spille ishockey, så det er en super fantastisk organisation, jeg synes, jeg er kommet ind i, og det er rigtig spændende fremover også nu. Og nu er der jo en julegave til Aalborg Pirates fans. Det virker også til, at du er ret hurtigt at blive deres yndling. Og det ved jeg jo mere. Jeg er i hvert fald super glad for at være her. Det er mega fedt sted at spille i Aalborg. Så også det er et af de sjoveste steder i Danmark at spille ishockey i hvert fald, så det er jo mega fedt at være en del af det. Tillykke med forlængelsen, vi er rigtig glade for at have dig. Mange tak, jeg er også rigtig glad for at kunne være her et år til.